Jeg bliver sniped efter, drenge. Jeg ved ikke, hvor. Ja, skal også godt have. Jeg har fundet, om han er hen omkring ruin. Ja, han har ham sniped sådan. Jeg pusher. Han er på vej over mod dig. Han har headshot ham, der er på vej over mod dig. Ham der er kvindelig. Jeg har ramt ham hvid med botten her. Ja, min idé. Nogt. Jeg prøver at trække sig. Ramt 100 skjold. Ja, han Big E det! Big E! Big E! Jeg er ikke særlig god til det nu, men man kan bygge sådan en rampe, ikke? Ja, så kan man lave det der, hvor man bygger sådan, hvor man drejer rundt. Ja, yeah, man skal sådan op og dreje rundt, men det er ikke kun, så jeg gjorde det forkert der, man skal også have fremdrift på. Og ellers så kan man ikke få bus nummer 2. Ja, der er en eller anden øst, der kommer en, der er en for mig også, man. Yep. Videre. En op sydøst, fra bag træder, den ene. En har navigeret med den. Jeg prøver at nå at redde dig. Jeg jitter hen i ansigtet på ham med min dobbeltbad. Jeg tæller på. En er nok. Jøde. En lille ghostbot, ty. Han er hvid, han er ja, hvid. Ramt to gange ind i det der. Ja. MC. Oh, der er en lige på mig. Ja, ja. Pyt af. Oven på taget. Det er her. Go, B. Nej, jeg kan ikke se ham. Han står sniper længere bagud. Ja, der står to jeg op. En op på den sten, jeg går op på. Okay, så rammer han bare lige imod ham der. Også en nede på mig. Ja, jeg tager lige på to minis. Ham er nede og nørkt. En lige foran, jeg tror ikke han har meget HP, men han vil meget gerne herinde. Skal han ikke have lov til? Ja, nå, men det er væk, min lille ven. Skal vi huske udnytte den bedste feature i spillet? Ice traps? Ja, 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 jeg skulle også lige sige, jeg havde også ice traps. Jeg skulle så sige, vi skal helt klart emote trick shot en eller anden. Dab. Ew. Der er nok ikke meget farm, man får på her, men... Ej. Hvis jeg vil bygge en ordentlig rampe, så skal den nok være der. Ja. Og så... no-scope! Satan. Så er der turret, mate. Jeg er under lige der turret, ja. Absolutely turret'et. Den anden prøver at komme ind i hovedet på dig. Nej, oh shit, den smadrer du lige den der. Okay. Det er fint nok. Han er noget. Ja. Det var det. Nej. Så er lige noget healing, der siger. Der er over, what the? Lige hernede. Der er et andet hold, der er landet på det der med. Her er et bål. Åh, fuck. Bader. Ja, det var ikke, ja. Skaldet. Nej. Nej, åh, så headshotter han mig første gang med AK'en. Jeg ville da dobbeltbade ham. Han er skurde ikke meget HP. Ja. Oh no. Kan du nærke ham, mens jeg holder her? Ja. Jeg prøver at rescue hende. Så en reload, nej. Han får en turret. Oh my god. Why not? Ja, jeg er fandme ned af bjerget. Det passede lige. Okay, vi er bare ned af bjerget måske. Nej, vi skal op i ansigtet på ham der. Han har været træls igennem en lidt længere periode nu. Ja, okay. Jeg står lige oppe over mig. Pæk dem over mig her. Jeg overrører på min turret, det gør jeg. Det gør så mate, er det fedt det her? Sådan en anden over mig. Nok er den ene med fall. Det er mig der her, den anden er oppe. Ja, det er en over der. Ja, han pøster, hvis han får lov om det. Kom igen mate. De er lige hernede vest. Hvor mange er der tilbage? Der er to tilbage. Lad os nok den ene, og så prøve at trickshot den anden, hvis det er. Åh, okay. Pøster. Streamer, by the way. Nej, jeg har den sniper nu, man. Okay. Yeah. Ice traps. Okay. Ja, jeg skal have en ramme til det også. Det kan jeg jo ikke lide. Åh, oh, shit. Har jeg flere ice traps? Har jeg ikke. Det bliver en overskub uden til bakken. Ja, det er meget ked af. Det var et
rigtig dårlige ice trap ting. Jeg havde is på fødderne. Jeg har fået et skål på, og jeg stod næsten stille. Yeah, ja, jeg er ked af det, drenge. Den tager jeg på mine skuldre, den der. Jeg håber, vi får en mulighed for at gøre det igen. Jeg skal nok lade være med at være en kant. Okay. Kæft, den kant! Oh, jeg har fundet den lama! Hey. Kommer det andet hold op nu? Ja, ham er noget død. Ramte den ene med en rocket, ramte den anden med 4 damage. Ramte en til med en rocket. Det kommer op. Det er fugrøret, mand. Gør nu ikke oppe. Nok. What, du kodes ham der? Shit. Jeg ramte med en rocket lige før, mate. Han kommer frem, close. Åh, oh, fire mand, fire mand. Ja. En af dem dernede, headshotet. For 90. Ramte også minimum en med en rocket. Jeg har en rocket. Jeg healer det. En der bare single rainbow op, der også nu. En low dernede. Jeg har givet en. Dead! Så står vi også lige for kædestiget. De har spottet det. Ja. Jeg har to rocket launchers. Jeg har kun en. Vi har tabt. Den fight her lige nu, skal jeg være det sige. Ja, yes. Yeah, det er du også. Jeg fejrer også. Ja, men jeg bliver nødt til det tøtte her. Han blev også en nerf. Vi skal ikke stå void op, fordi jeg bare rocket on for days. Jeg rocket ham. Ja, han er low. Han er så low. At han stadig live fatter. En er prøvet at komme op her bag her. Han har ramt en rocket. Er på mig. Det er noget mega, han er inde ved dig. Low. Tidligst var ham der Camility nede i bunden, som var low. Kan du godt være sit Camility? Calamity, tak. Ikke mere Camility til os. Hun er her. Ja, men jeg har ikke særlig meget dyr. Lige ved her. Hop. Lige på dig, noget andet. Ja. Død. Noise. Jeg ramte den ene med rocket. Fange for at blive snappet på den mulige andre side her. Nå, vi ramte den ene. Jeg kan splife væggen, hvis du rocker dig. Ja. Vi ramte den anden. Han har den tøjet op imens. Sidder her. Så. Ouch. Slap af med det der bimse, det er faktisk meget hammer aggressivt. Er der flere derovre? Nope. Jeg synes jeg hører dem close mig, under, nede i huset under mig. Angreb! Åh, okay. Han er alene. Der er to tilbage. Han er også close, han løber ude i bricket herude, tror jeg. Hvis ikke det var dig, jeg hørte. Jeg synes også, jeg hørte en. Ja, han løber nede. Ind i huset nu. Lige under mig, så. Nej, what? Nej, ham man døde samme sekund i storm. No. Jeg synes, det er mærkende, det er, at hvis du har nok en, man sniper sig i, faktisk. Mm. Og så Bimse han finder sig med en rocket launcher. Altså står en Bimse snipet. Og så hvis det er, de bløder ud, og man bare kommer langt nok væk, får du kill credit for sådan sindssygt mange meter. Nå ja, det er rigtigt. Jeg fik et pistolkill for 300 meter eller sådan noget. Der lever nogle konsolspillere ned på broen, kan jeg se. Dem skyder du bare så. Ja, det gør. Han har givet 60 skjold. Fuck det. Så skyder han krat i mig igen.
ikke rart. Så spørger han ikke bare spammer L2. Det står stadig nede ved broen. Jeg skød på dem én gang. De har bare stået der i et minut. Det kunne have været vores Rift, det er det her. Oi, what? Så bliver det bare lige dårligt op et dive efter. Det er det for tjent, kønne. Så kunne der da være med at skyde på dem i første omgang, ikke? Det er sådan mig, der gør det. Det er en lunar, kønne, altså. Ja, simpelthen en kant. De har også det der auto. Nej. Ej, hvor er de suge. Dommer. Han headshotter mig bare. Det er en joke. Ja. Det er ikke nok, der nu. Du må ikke lade mig at skyde mig. Kan. Absolutely destroyed i den bloom battle her, dreng. Minis. Jeg kan holde det. Nå ja. Man er i minis. Wow. Okay, jeg har en dag. Ja, yeah, jeg skal med. Kom. Hold up, wait a minute. Angrib. En ramme 51 skjold. Jeg kan ikke se noget som helst. Angry! Okay. Bogle, det gik mig godt. Det var godt. Står vi ikke foran den? Oh shit. Han. Står en over i tilde eller andet, så jeg kan ikke se hvor. Jeg prøver at sætte launchpad, ja, han fløj væk. Hvordan kommer han op igennem her? Ingen idé. Står en nede. En raptor, tror jeg. Ja, han skal selvfølgelig også selv videre. Ja, jeg kan godt lige tage ham med. Han er løbet, han er. Oh god, han er selvfølgelig en grappler. Ja, han er på taget nu. Der er en mere double trap, mate. Han knocked ham der. Kan få looten nogle af dem. Og der er bandager hernede. Dem skal jeg virkelig bruge. Nej, nogle bots. Fik du to med den samme trap, eller hvad? Ja, ja. Han er lige over dig. Skal jeg tænke, om han er skjold? Åh, oh, han er der. Åh, oh, for søren. Ej, jeg går bare ærlig. Ja, jeg har sat et flere match. Jeg kan finde det. Jeg går over. Åh, oh, no! Jeg har også taget tårn. Skal jeg bare dræbe ham? Satan. Jeg har aldrig været så død hele min liv. Don't die, my friend. Oh, jeg er inde med en tag, og jeg har en grå pistol. Jeg kommer. Kaster. Jeg kaster klinger. Bare hold dig i liv, Bimse. Det kan stay jeg nok ikke. Stay alive. Oh. Jeg er kun to mand på derfra. Ja. Den ene er løde, og der er tre mand med. Ja, 25 skøver. Hvem er løde? Han er løderen på dig. Han har 1 HP. Åh, oh, vi er sniped. Han har 1 HP. Kom nu! Jeg kan ikke ramme. Han bygger. Kom nu! Vi har ikke rigtig noget godt at skyde med, jo. Kom nu, du står på ned! Nej, men han har 1 HP! Du var sådan en SMG frem og spammede igennem hans bygninger. Det gjorde jeg, jeg havde ikke flere. Ja. Den er ikke helt lukket. Du ville have vores 28 game win streak. Okay. Det var dig, der døde først. Det var dig, der døde først. Hej Isco. Unready. Hallo. Det er outfit her, det forstår jeg ikke, at nogen er blevet købt. Man kan godt se, at Bimse kunne godt finde på det, for han har også købt det, der ligner. Det er en fake boy, det der. Det er bare Shredder. Shredder, er det ikke fra Teenage Mutant Ninja Turtles. Det du skal vide, Isco, det er, at vi lige har startet en loose spree. Så det skal vi lige prøve at holde kørende, så hvis vi kunne lade være med at vinde, så ville det bare være super duper. Jeg er nede i kælderen, tror jeg. Jo, der ligger bandage her, Isco. Au, han no-scooper mig med en heavy sniper mere. Der er en nede i kælderen, at Blue, han skal straffe, så han har en heavy sniper, og han er ikke bange for at no-scoope med den. Jamen, han kommer der. Han er maniac. Prøv, han går efter no-scoopet. Han er crazy. He is fucking crazy, man. Okay. Første runde klarer vi da meget godt på losing spree. Det er... Ja, det er faktisk rigtigt. ...på losing spree nu. Jeg ramte ikke et eneste skud. Oh my god.
Wow, han får først med en nade i Iron Box. Oh my god, ja. Yes! Ha ha ha! Ha ha ha! Han er i døbe, ikke? Kom så, Saki. Big Axe ham! Ja! Ja! Der var en mere! Big Axe fight! Kom nu! Ikke! Lad mig godt for noget! Okay, vi står klar igen. Klar. I skulle lige snart komme ind til pickaxe igen. Okay, han havde double barrel. Det er satme svært at pickaxe. Ja, han havde, ja. Han er på vej ind. Sådan! Kæmpe clutch. Lander vi lige oven på tomaten? Yep. Det kan vi ikke. Tomaten. Det kan vi ikke, okay. Han har også sådan en tak i. Han har fanget sig selv! Rådhed den der. No way. Oh my god. Ikke du har med pickaxe. Yeah. Han er vel ud. Han er nået. Han er en minigun. Det kan stadig godt lade sig gøre. Ikke når jeg står hernede. Han er ret 40. Han har shield også. Ja. Det går ikke så godt. Han er fuldt shield. Nope. Jeg ramte 80, tror jeg. Han havde fuld. Han er fuld, ja. Altså, det var bare loot. Jeg var bare så, åh dreng, jeg fik lige 3 med en minigun. Det går bare ud på at bare smadre ind i de andre. Fuldstændig. For holdets skyld, ikke? Jo. Du er for hvor, hvis du var alle mod alle, så ville du ikke smadre ind i folk på samme måde, fordi du skader dig selv ved at skade på det. Åh, kom igen, mate. Han sidder nede i boksen. Ja, ham tror jeg godt, vi kan PX. Okay. Nej, det kan vi ikke. Efter ham, jo. Han kom rigtig langt. Han med det samme. Ja. Han kom rigtig langt. Nej, han er hvor lige, han er? Lige herinde, et eller andet sted. Han sidder derude på toilettet. Klar. Hop ind i hovedet. Angreb. Go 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 go. Hvor fuck er han henne? Er det dog? Der var væk. Hvor er du? Er det ikke nogen der har en midkit vel? Der lagde et eller andet sted. Hvor fanden var det henne? Ja. En er lige nede i floen. Skal vi pickaxe ham? Ja, ja, land på ham, land på ham. I Norge skulle da ikke ind i zonen så. Nej, det er lige mig. Det finder vi ud af. Han har en grenade launcher. Hvad? Sikkert bliver noget healing, det har han ikke. Bare løb. Du dør. Du dør også. Jeg skal have den. Jeg er inde. Åh, det er også inde. Godt, nu er der. Lige nu bag dig. Laser ham. Åh, jeg har ikke nogen SMG. Hvad for, var han der? Ja, jeg skal bare landes på. Gravhusen der? Yes. Ja, ja. Det kan han altså ikke lide. Han har en SMG, han har en SMG. Slå ham! Ja, ja. Jeg nåede ikke op til pisse af på ham. Skal vi gøre det ovenfra, så vi bare lander ned mod på dem? Nej, nej, bare ikke. Han kommer ud. Slå på ham! Han er ude! Hunting rifle, okay, mate. Bare pickaxe. Ni mere. Jeg kunne dræbe ham, inden jeg kommer en gang. Hvad er det for noget? For langsomt, mate. Oh, herude. Det er en bot. Angreb! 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 Jeg dør til den nødvendig. Ja, kæmpe bot. Angreb! Han død. Kom igen, mate. Og der er nogen lige hernede. Oh, lo. Lad os lande på ham, der prøver at splifte hende. Yes, så kommer de andre bare ud efter os, men... Der er tre mand. Jamen lad os gøre det. Jeg er inde i hans boks. Han er hvid. Han prøver at trappe mig. Det lykkes også. Jeg kan ikke engang komme... Jo, dybt. No, jeg sidder en oppe, tror jeg. Lige nede i den boks hernede.
Det kan jeg ikke klare, han er ved. Han er knocked. En der gik ned, jeg tror han tog meget fall damage. Han er også knocked. Angreb! Sådan mit hold! Mine kultor! Vi blokerede ham, yes! Blokker jeg lige her, så ikke... Reviver jeg lige gennem en væg? Ja, ja. Wait, jeg kan ikke... Åh, søvn. Fuck, det er en. Ja, det var godt. Så er det godt med, kan du. Land på ham! Lige hernede. Angreb! Han faldt ned! Efter ham! Han er ikke... han tog ikke fall damage. Lige hernede. Han har en klinger. Oh my god, en maniac. Vent lige, han kommer til at klinge os alle sammen. Han klingede også sig selv. Det er en genial strategi, det der. Det er sådan, man counter. Så kan du tage med. Så kan du tage de der bandage der. Har du få mini-svømse? Ja. Her. Thank you. Nej, nej, nej. Det er også lidt uheldigt, at vi ikke kan bygge en væg der. Kønne, har du flere bækse? Ja, det var ikke godt. Så du lå alt for mig en runde. Det er kun tre personer. Jeg tænker bare, vi skal launch det hurtigt. Ja, kommer de tættere på os? Jeg holder lige øje. Ja, der er ingen, der kommer tættere på os. Den anden har også grenade launch, så vi skal have det launchpad sat hurtigt. Jeg sætter ikke her. Kønne er sat, kønne er sat. Hvordan er vi på? Land skal... ham bærest. Ja, så langt bærest som overhovedet muligt. Men ham, han... der bygger nu. Han der ramper. Ja. Det er Black Knight. Land på Black Knight. Ja, han pikker to gange. Han er fuld shield, tror jeg. Pikker kom to gange, tre gange, fire gange eller sådan noget. Han er hvid nu. Ja, han sådan er knocked. Fyste lige om. Der er en i over. Han kommer ned i boksen. Har en trap. No. Der lå ind på mig. Der ligger en trap lige derop. Oj. Åh, oh, turret. Åh, oh, ah. Nej. Ja, jeg lige tager back op her. Med turret. Ja, jeg er på 10, 8, 6. En mere lige på køne. Ja, jeg fik drejt så hårdt. Ja, de er begge to på køne. Begge to på Black Knights på køne. Hvor fanden er du endnu der? Den kan godt vinde. Skal ikke have dem lov til at komme langt væk fra hinanden, så har de vundet op. Det er der for to meter. Har du en mere? Nej. Jo, jeg har sat den her nu. Du er allerede ikke klar. Red den! Sæt dig nu bare på det tøvde, og så nak ham! Så er det kun én ting, jeg gør. Så er der pickaxe. Og så er der to, ikke? Du kan jo fuck, når de kommer deroppe, ikke? Han pickaxe, den er ikke gør det. Pussy. Ja, det er fandme vildt afløs i noget, der. Nej, hvad? Ej! Hvorfor var Trump så langsom? Ja, det var vildt. Og det værste er, at han står og danser, at den ene gør. Jamen, det var også, det var sgu en intens fight, de lige vandt der. Det var, der var de gode. Ja, det var vanvittigt godt. Det var kun en af deres spillere, der blev pickaxed, kan man sige. Og I tager hovedet engang, det er fint, jeg flanker her. De står ovenpå og drikker skjold. Okay. Er en nok? SMG. Det er godt. Okay. Nå, han død. Så er det bare en af mest. Okay. I sgu for... Jeg står bag et køleskab, og så sniper han mig bare. Efter ham! Han er lige oppe på mig. Ramme skjold. Efter mig her. Efter mig. Rapp tre gange. Han ramte to. Han er hvid. Nok der. Der er en mand nede. Han er nede. En med uden foran. Kom og hjælp Shaq. Han har misset. Fuck, 20 skud med en tag, altså. Han pikker ikke så mig. Drenge! Han havde ikke skudt så meget. Nej! Jeg havde ikke selv været liv efter, at jeg pikker ikke så ham den anden. Han har 10 år på. Nej! Ikke mere.